Hvornår fik du konstateret ADHD? Det gjorde jeg, da jeg var 7. Men allerede sådan i børnehaven, der troede pædagogerne og mine forældre, at jeg havde det, fordi jeg var ikke sådan helt ligesom alle de andre børn. Jeg kunne ikke sådan rigtig koncentrere. Det var fordi jeg var så forvirret, og jeg var ekstremt hyperaktiv. Så jeg var hele tiden oppe i gardinerne, hvis man kan sige det sådan. Altså der var en gang, det er nogle år siden. Det er 3 år siden, der mistede jeg sådan min bedste veninde, fordi hendes forældre, de ville simpelthen ikke have, at vi skulle være venner mere. De synes, at jeg ikke var sådan god nok til hende, fordi hun var sådan god i skolen, og det var sådan meget modsat af mig. Og hun er sådan rigtig overlegen, og jeg er sådan en, der pjatter rigtig meget og har det bare virkelig sjovt. Og der ville hendes forældre simpelthen ikke have, at vi skulle være venner mere, fordi de var simpelthen sikre på, at jeg ville ende ud i alt muligt lort, fordi det gør alle med ADHD jo. Så de sagde til mine forældre, at de aldrig ville have mig og Eline, vi skulle se hinanden igen. Det gør jo, at alt det, jeg interesserer mig for, det har jeg vildt meget sådan overskud til at gøre, og har lyst. Så for eksempel, jeg elsker kreative ting. Så det er jeg virkelig god til. Helt fra det lille begyndte jeg at tegne. Og det er sådan, det jeg altid interesseret mig for. Og altid haft overskud til at gøre det. Så det har været virkelig sådan nemt for mig, og sådan svært for andre. Også sådan ved sådan andre sprog. Jeg er rigtig god til sprog, og sådan at lære det. Fordi det er sådan noget, der interesserer mig. Og så har man bare så meget, så er man bare så god til det, når man er ADHD. Hvis det er noget, der interesserer en, så kan man det bare.